Hvis du vil spille på væddemål på nettet, så er Bet365 absolut et af de bedste steder, du kan gøre det. Jeg vil her vise dig, hvordan du nemt og enkelt kan placere et væddemål. Du klikker på sport, og så går du herud og vælger din sportsgren. Du kan vælge mellem mange forskellige sportsgrene, men jeg vil her spille på fodbold. Du kommer ind på fodbold, så kan du se de forskellige lande, hvor Bet365 tilbyder spil. Hvis du ikke lige ser dit land her, hvis du ikke vil spille på nogle af de store ligaer, altså, så kan du klikke på Europa og se resten af ligaerne i Europa, resten af verden eller Nord-, Syd- og Mellemamerika. Jeg vil dog gerne spille på Premier League, så jeg klikker på Storbritannien og England Premier League. Her kan du så se alle kampene i den kommende runde. Jeg vil gerne spille på Chelsea Aston Villa. Hvis jeg vil spille på et kryds eller to, så kan jeg gøre det direkte herfra, og så bliver den tilføjet over i højre side på min kupon. Jeg vil dog gerne spille på et lidt mere unikt spil, så jeg klikker mig ind på Chelsea vs Aston Villa. Herinde på denne side, der kan jeg se alle de forskellige spil, som Bet365 tilbyder på den her kamp. Du kan se en menu heroppe, hvor du kan gå til Asian Handicap, antal kort, hjørnespark, antal mål i kampen. Men mit væddemål ligger lidt nede, så jeg scroller lidt ned på siden her og finder mit væddemål her. Jeg tror nemlig på, at begge hold scorer i den her kamp. Så jeg trykker ja, og mit væddemål bliver tilføjet til kuponen herovre i højre side. Nu er det bare at indtaste beløbet, så jeg siger, at jeg vil gerne spille 200 kroner på det her væddemål, og så trykker du spil, og herefter bekræfter du, at du vil placere det her spil, og så er du i gang.